Så hej og velkommen til vloggen. Jeg lærte lige et nyt trick, hvis man er blevet for tyk til sin bukser, så kan man bare ligge sig ned, så bliver man meget tyndere. Lifehack. Åh, oh, for helvede, mand. Så, se, det er perfekt. Det var måske ikke helt gennemtænkt, det der med bukserne, fordi nu er det presset på min blære så meget, at jeg skal tisse helt vildt. Nu er jeg nødt til at knappe dem op. Nu er vi knap sammen igen. Vi ses! Hej hej! Hej hej, lige om lidt. Vi ses om lidt. Så er jeg på vej til Nyborg, hvor jeg skal til møde, fordi jeg skal være med på nogle optagelser som lydmand her i næste måned. Så vi skal lige op og have sådan et produktionsmøde. Det tager kun en time eller halvanden. Så Louise, hun ser lige til Freja, imens de skulle ud på legepladsen nu her. Så lige nu der sidder jeg i bussen og venter på, at jeg skal op til stationen, så jeg kan tage toget. Det ligger kun lige et kvarter væk, så det er meget rart. Det er det, vi skal nu. Følg med. Okay. Vi siger altså kameraet. Hej. Sidst du filmede, der brugte jeg heller ikke noget af det. Det er dårligt, det du filmede. Hvad med den der kamera? Det skal jeg ikke bruge sådan noget. Det er svært sådan noget. Den så er vi færdige deroppe nu. Og har fået en masse papirer med, som jeg skal huske at gemme. Jeg kommer altid til at smide dem væk. Vi gik igennem alt det, vi skulle. Og nu skal vi egentlig bare hjem igen til Freja og Louise. Og så skal vi finde på noget aftensmad og sådan noget. Så ja, stille og rolig dag. Vi hygger. Lad os komme hjem af. Hvad er det, vi ser? Ja, hvad er han? Er det Futte? Futte. Futte? Futte. Futte. Ja, ja, Futte. Ja, Futte, ja. Er det Futte, det der? Nå, mm. Okay. Freja, hvis du kunne få... okay, du får et ønske. Hvad vil du så have? At det som er en pizza. En pizza? Ja. Så det var det, du ville have? Ja. Så er det heldigt, at vi skal have pizza nu. Så er jeg færdig med første hvidt nu her, og så skal jeg lave nummer to hvidt lige om lidt, når den anden er gemt ud, og jeg lige har været ude og let gønne dig, for jeg skal gøre den her tis. Hvad laver du, Louise? Okay, hun ser eller andet reality eller andet. Så ja, jeg vil gå ind og tis, og så vil jeg redigere videre. Så er jeg blevet færdig med den sidste hvidt nu for i dag. Klokken den er, hvad er den, halv 11 eller sådan noget? Ja, 20 minutter over 22. Så... nu vil jeg lægge mig i sofaen og køre ud. Nå, tak fordi I så med på bloggen her. Jeg er sindssygt træt. Klokken den er, hvad er nu, 11:30 eller ikke? Jeg er absolut ikke lavet en ski i anden og bare ligge på sofaen og dogne den af. Så jeg vil gå i seng nu. Hvor bliver du henne, eller? Nej. Skal du være i seng? Ja. Du skal ikke sove inden mig. Det sover bare, jeg er fint. Super. Men tak fordi I så med. Husk at like, abonnere og alt det der. Hej hej.